Inden videoen lige starter, skal jeg selvfølgelig sige, at videoen den er betalt og lavet i samarbejde med Hurista og 3F. Jeg er i dag taget ind til restaurant Brødrene Pris i København, hvor jeg er blevet inviteret af Hurista og 3F til at se, hvor meget der faktisk ligger bag det at være tjener og kok. Hvad så, Tjerix? Hvad så, Frederik, mand? Velkommen til Storbyen. Jo tak, længe siden. Ja, må vi sige. Overlevede du sidste tur? Ja, det gjorde jeg sgu. Jeg tænkte lige på, at kan du ikke lære mig at så lave noget mad, hvis du, sådan, du har en restaurant her? Altså, ikke videre min restaurant, man kan sige, jeg har affyttet på til at lige at kaste dig ud i lidt... Det er i hvert fald en, der ved, hvad han laver og sådan arbejder her, tænker jeg. Det er sådan set sådan, jeg arbejder oftest. Så okay. Længe man ligner, hvad man laver, så kan man komme rigtig langt i livet. Super. Men lad os kigge på det. Vi skal nok lære dig noget andet tøj. Kan man ikke være tjener eller lave mad i det her? Nej. Altså, jeg laver mad i det her derhjemme, så... Ja, det vil jeg også sige, men der har du også hår i maden og alt muligt. Nu prøver vi lige at... Det giver lige ekstra. Det der skæld der, sådan noget der, det giver lige ekstra smag. Indbygget tandtråd. Jamen, det er det. Ja. Lad os få dig noget rigtigt tøj. Okay, så lad os gøre det. Det ser satme skidt ud. Det ser da godt ud. Hvad mener du? Det skal også være lidt street, jo. Det er 2019. Det holder. Det, altså, jeg ved godt, at den nye fashion i det og sådan noget, men når man står i køkken, så arbejder man meget pænt og rent og står og kigger på gæsterne. Så nytter det ikke noget at stå. Det er jo meget sådan, den nederste del af skjorten, det er sådan. Ja, men det er også det. Altså, men jeg vil sige, lad mig lige få bundet dig lidt op. Godt med de skridsikre sko. Det er jo bare også stilrent. Tager vi den lige ud igen, ikke? Så har vi vores forklæde, så man, altså, nu er du en flot bygget mand, så vi kan godt lige få lidt mavemuskler frem. Der, og så knapper vi den lige om her i nakken, så den rigtig sidder lækkert. Det er da ikke lige så stilfuldt det her, vil jeg sige. Hvorfor skal det tage 5 år at blive kogt, når det kun tager 30 sekunder at få tøjet på? Det er sandt. Skal vi starte med at få dækket bord til de kommende gæster? Vi har nogle gæster, der kommer, så vi skal lige have... Altså, det var lidt travlt, vil jeg sige. Hej det. Ja, jeg godt lige få lidt kridt i skoene, og så ellers få mødt min kære kollega herovre, der skal sætte dig ind i ting. Hvad Søren? Du ligner da en, der den arbejder også og tjener her. Det skal jeg mene. Jeg hedder Christoffer. Hej Christoffer, jeg hedder Jakob. Eller Jax. Sådan en du her, den er foldet på en lidt speciel måde, så det er nemt og elegant at putte den på. Sådan der, ja. Ej, det står jo som et suttet bolsje. Det er perfekt. Ja, så finder vi lige en lille bordlampe, så det er lidt hyggeligt med noget lys og lidt salt og peber. Kan man styre det med Google Home? Ikke nu, desværre. Nej, ikke nu. Nej, okay. Jeg har heller ikke for alt her i verden. Og så tænker jeg måske, at igen, at jeg starter med den ene kuvert. Jeg har prøvet at dække bord derhjemme før, så det... Har du det? Det burde nok gå, ellers kan man også lige se ved sidemarkeren her. Kan de sidde inderst og videre, så man sidder lidt... Ja, de sidder yderst, ikke? Så det er vigtigt, at man lægger det, så det er helt pænt og... Pakkerne kan jeg gøre derhjemme. Det skal jo være lidt fint. Ja, så skal de have en lille serviet på. Den skal ligge i midten af bestikket. Så skal de jo igen ligge parallelt, ikke? Så sådan der. Så skal jeg lidt at drikke af. Det er rigtigt. Der drikker man altid fra højre mod venstre, så man starter selvfølgelig med vandglas, skal man jo have, og så drikker man hvid bagefter og rød. Rød og hvid sodavand. Lige præcis. De skal have et vejr, jo. Men der er nogle tørstige damer derude. Dem er der nogen af. Dem har vi også flere glas til, hvis det er. Og så holder man jo kun på stilken af glasset og på bunden af glasset her, så man ikke rører herop, hvor folk... Så det ikke bliver fedtet. Ja, lige præcis. Skidesmart. Og en smør. Så er der klar til, at man kan sidde og spise, ikke? Ser det ikke lækkert ud? Jo, det gør jeg i første forsøg. Ja. Skidesmart. Jamen, nu er vi jo nået til at kunne have nogle gæster ind ved det bord, du lige har gjort klar. Jeg tænker, at jeg tager imod med et smil og følger dem derind på en pæn måde. Og... Skal holde dem i hånden? Jeg synes, det er upassende at holde dem i hånden, medmindre de selvfølgelig gerne vil. Så hvis de spørger? Så... Hvis de spørger, så synes jeg, du skal holde dem i hånden. Okay. Hej så med jer. Kunne I ikke godt tænke jer noget mad? Ja. Det kunne jeg godt, Frederik. Jeg har et bord herinde til jer. Og jeg vil lige pointere, at jeg har selv dækket op. Så kan I bare sætte jer. I bestemmer jo selv, hvor. Der er 2 pladser at vælge imellem. Så... Ja, men de skal jo selvfølgelig have nogle muligheder for at vælge, hvad de skal have at spise og drikke. Ja, det tænker jeg i hvert fald. Det er en god start. Det er meget god start lige at få lov til det, ikke? Så jeg synes, vi skal spørge dem, om de ikke vil have noget vand og måske et lille glas champagne til at starte på. Mm. Og så synes jeg, at de skal have lov til at kigge lidt i menukortet. Måske du kan komme med nogle anbefalinger, hvis du selv har nogle præferencer inden for maden. Så synes jeg, at vi vil finde noget rigtig god vin til maden, som jo også er noget af det faglige inden for tjenerfaget. Ser sommelierfaget, altså en vintjener, og kunne matche vinen og maden. Det tænker jeg også, vi skal arbejde lidt med i dag. Ja, men det skal vi da. Hvor har vi menukortet? Jamen, dem har jeg faktisk ikke lige her. Vi har vinkortet her, ja. Og så et menukort til hver her. Så er 3 kort? Ja, et til drikkevarerne, vinen, og så et menukort til hver. Hej piger! Hej! Vi har faktisk 2 menukort, fordi vi har så meget drik. Så hvis I er tørstige, så er I kommet til rette sted. Jeg har et menukort her og et menukort her. Tak. Brændt godt det hele. Jeg laver det selv. Jeg er både kok og tjener i dag. Har I måske lyst til noget vin i dag? Ja, meget gerne. Meget gerne. Hvad er I til? Rød eller hvid? Eller måske bare et glas vand? Eller? Det kommer lidt an på, hvis vi skal have et fint, tror jeg. Ved du hvad, så kan I bare lige vælge, og så kan I så lige få vinkortet her engang. Tak. Så kan I bare få lov til at vælge, så går jeg lige ud imens og så laver noget kokkeagtigt eller sådan noget. Ja, vi skal have noget vand. Men I ser tørstige ud. Skal I ikke lige have noget vand? Jo, det må du gerne. Jo, selvfølgelig. Her er der en vand, en god overgang, 75 cl. Ja. Tak. Må man godt lige skrue låget af og lige skænke vand op, så de ikke behøver at gøre det selv, ikke? Det er en panje, det her. Oj. Nå, det ved jeg ikke. Er det sådan en skruelåg? Det er simpelthen en skruelåg.
Ham der. Oh, der er omløbet siden af. Men det er bare vand, kan man sige. Nå, har I fundet ud af, hvad I gerne vil have at spise? Jeg har hørt meget godt om jeres dagens ret. Dagens ret? Tag to af dem, ikke? Yes. Det var i orden. Er noget bestemt at drikke til noget? Har I rosévin? Rosévin, ja. Der har vi. Skal I have en eller to flasker? Det er jo eftermiddag, men det var I skal i byen efter. Det ved man jo ikke. Bare et glas vær. Okay, det er i orden. Det er i orden. Jeg kommer lige om lidt med det. Det er meget godt. Gjorde det ikke det? Skide godt. Jo, og de skal have et lille glas rosé, så det tænker jeg egentlig, vi skal få skænket til dem til at starte med. Og så kan vi begynde på maden bagefter. Hvor har vi vinen hen? Jamen, den finder vi lige herovre. Det. Få sådan en dejlig flot flaske her. Det er en rosé fra Provence, så helt nede i Sydfrankrig. Sådan en dejlig frisk, men lidt fyldig rosé. Helt vejen nede i Sydfrankrig. Jeg går normalt godt nok kun ned i Netto, men... Så får de lige lidt surdejsbrød der med en økologisk smør til. Så har vi noget surdejsbrød, noget økologisk smør selvfølgelig. Vi er i København, og så har vi den her franske vin, den er rigtig godt. Og den er hele vejen nede fra Frankrig. Det er nogle dyre dråber og nogle rigtige varme dråber, for der er varmt nede i Frankrig. Så det er det, det lille? Ja, det lille glas, ja. Der. Sådan der, ja. Så kommer jeg med maden om lidt. Det gik da meget godt. Nå, Fred, jeg har fået nogle bestillinger her. Det er sgu lækkert. Er de klar til lidt mad? De har bestilt to gange dagens ret. Ja. Men det ved du vel være. Det har jeg fuldstændig styr på. Det har jeg ikke. Nej, skal vi så ikke prøve at kaste os ud i det? Skal jeg komme over på den side? Hvis du kommer over til mig i køkkenet, så bare hoppe over eller... Altså lige i forhold til hygiejneregler og sådan nogle ting. Det er selvfølgelig rigtigt nok. Jeg er selvfølgelig også en restaurant, det skal man huske på. Det er jo det, det er. Nu har vi to gange dagens. Ja. Det er i dag steak tartare, som vi skal have lavet. Steak tartare, altså yes. Bøf. Det er, vi kan godt kalde det for en bøf. Det er den franske rå frikadellefars lavet på okse, kan vi gå så langt og kalde. Det er oksekød, simpelthen fra inderlåret. Det er det modsatte af yderlåret. Skide smart, men vi skal ikke bare komme i gang med at lave. Skal vi ikke bare se på det? Jo. Kunne lige vaske grabberne engang. Vi skal vaske en grabber her til at starte med. Vi har lidt sprit i den, og så har vi noget sæbe i den. Jeg foreslår sæbe. Så har vi vores simpelthen kødhakker herovre. Der skal vi have noget okse inderlår ned i. Der er 200 gram. Er det oksekød, det der? Det er simpelthen okse inderlår, der er skåret i små chunks, for at den passer ned i vores kølet. Jeg plejer normalt bare at købe det hakket, men... Ja, men det er jo så der, hvor vi... Har sådan en maskine, så kan man lige så godt. Lige præcis. Og det smarte ved den, det er, at den er kølet simpelthen. Kølet? Der er køl i, den er 1 grader indeni, så vi kan blive ved med at hakke tartar hele dagen, uden kød går og bliver harsk simpelthen. Så det kød, der sidder herinde i, bliver ikke dårligt. Okay. Så vi kaster vores op i ned i hullet. Ned i hul med okseinderlåret, og så hvis du tager den og presser ned med, så trykker du grøn. Så kan du se, så hakker vi vores kød. Skide smart. Det ligner jo det der man køber. Det gør det nemlig. Forskellen er bare at det her det er jo så frisk som det overhovedet kan blive. Så tager vi vores kød. Whoopty. Så velkommen til Fred og Jacksons tv-køkken her. Vi er til at lave tartar. Og det fede med en tartar er, at man behøver ikke snyde hjemmefra. Det er en tartar alle minut, så det skal ikke tage mere end et par minutter at lave. Det vil sige, man hakker den, rører den og serverer den inden for de første par minutter. Jeg vidste ikke engang, tartar det var okse, jeg tror det var fisk. Det er det så slet ikke. Okay. Man kan få tartar på mange ting. Jeg har engang fået det på hest. Det kan varmt ikke anbefales. Så har vi også forskellige ting og sager, vi skal have i. Det ligner noget pesto. Det er, vi kan godt kalde det for en fransk pesto. En fransk pesto. Det er cornichon og kapers, grå sennep blendet sammen. Så har vi her det, vi kalder for tørmix. Der har vi persille, estragon, løg og masser af peberrod. Det lyder godt. Det lyder nemlig ikke helt dumt. Derudover så skal vi selvfølgelig have lidt æg i vores tartar. Det får man æggeblomme simpelthen. Vi skal ikke have klækket æg. Vi er bange for æg i Danmark, så vi må simpelthen ikke servere helt rå æg på en restaurant. Så vi bruger vores pasteuriserede æggeblommer. Den får lige til det bliver dejligt creme. Bare lige så der er nok. Bare lige så der er nok. Det er fuldstændig korrekt. Så har vi vores alanterhavs salt. Vi giver lidt af. Mere salt. Lidt frisk kværn og peber. Bare så pigerne bliver så. Det glæder dig ikke? Vi vil gerne have, at de kommer igen. Det er det, det hele handler om. Præcis. Så har vi vores blanding. Den får lige... Rigeligt med pesto. Rigeligt. Det kan man ikke få for nok af. Nej, så får den lidt af det her grønne ting og sager. Lille smule olivenolie. Og så rører vi den. Det er lige før, man bare kan spise det sådan der. Det er nemlig lige præcis det, man kan. Kan du se her, så får man sådan en dejlig, lind, cremet, aromaerne, der kommer frem. Så smager vi på vores ting, fordi at selvom man har lavet 650.000 af de her, så ændrer kød og ingredienser sig altid smag fra gang til gang. Det kan sagtens være, at kødet i sidste uge smagte mere umami og mere sådan fersk lækkert, hvor at kødet måske i den her uge er lidt mere ungt og ikke har så meget smag. Okay. Det handler så om at vide noget om det, tænker jeg. Det handler om at bruge sin tid rigtigt og tage uddannelse. Man kan bare æde det her. Det kan man bare æde. Bare kaste lige i skabet, som du siger. Altså, det smager lidt af fisk, men det er jo ikke fisk. Jeg er godt nok ked af, du siger. Det håber jeg ikke, det gør. Fisk, det smager også godt. Hvad gør man så med skeen, når man lige har brugt den? Så har vi her de rene og de beskidte. Så kan du selv gætte dig til, hvor vi ligger den. Jeg tror, det er et quizprogram, det her. Til så meget tartar. Vi må godt have lidt frisk salat. Så vi laver lige lidt salat til det også. Så tager vi lidt forskellige fældsalater her. Martin bare har sin skuff der. Lidt fint hakket skalotteløg. Dem hakker du rigtig fint, da du ankommer, kan man se. Ja, jeg gør ikke det. Jo, det er så fint. Pisse fint. Så er salaten klar. Vores tartar er klar. Så skal vi anrette. Jeg tænker, jeg tager den ene, så anretter du den anden. Ja, skal jeg så også have sådan en Du får min. Jeg tænker, du får min cirkel. Din cirkel. Cirkel, det går lidt bedre i munden. Cirkel er også et godt ord. Ligesom klippeklatring er en fed sætning. Der er lige nok to portioner her. Så hiver man lige op. Whoop. Så skal vi have salat på, ligesom her. Ja. Det tænker jeg også godt, du kan klare. Kan vi lige tænke sådan to skønne, unge, smukke damer, som sidder derinde og venter på mad.
kunne de ikke godt sætte pris på en lille pomfrit til? En lille pomfrit? Bare en lille pomfrit. En lille frit. Skal vi ikke sætte det over til dem også? Jo, det tænker jeg. Men se, nu har du svinet lidt, som alle de elever, der render rundt her i faget. Så tager man lige sin klud, ikke? Så rykker man sin tallerken, nu er vi jo færdige. Nogle gange så tager jeg det bare ned på gulvet derhjemme, men det gør man nok ikke her. Ej. Ej, gang imellem måske. Så tænker en lille bærnæs mayo til det her. Hvad tænker du? Jeg har også noget chipotle mayo, har en trøffel mayo, har en gisse. Chipotle mayo, det smager godt. Det er, den er jeg fuld på. Det er modtaget, chef. Men det er sådan noget, man lærer, når man sådan skal være kok og sådan noget. Det er... Man skal jo ligesom kunne matche det. Der er ingen grund til at komme ind med et glas jordbærmarmelade til deres pomfritter. Men jeg kan sammenligne det med sådan at være sådan en slags tøjekspert, sådan at kunne matche ting sammen og sådan noget. Jo, bortset fra at tøjekspert kan du kalde dig ved at bare være tøjekspert og have en blog eller et eller andet. Jeg har alligevel brugt 4,5 år af mit liv på at nå hertil. Så salt fremadrettet. En lille smule paprika, hvis du er fræk. Læg mærke salt. Er sådan noget læsø eller sådan noget? Bare det er øko og bære. Det er økologisk salt nede fra gravsten. Lavet inden for 10 km afstand. Altså, du tager tallerkenen her, og så lægger du den anden tallerken på toppen, og så sætter du pomfritten her, og så tager du majonen her. Nogle gange stokler jeg med at have 2 cheeseburgers fra Mac'en. Du starter med at sætte den sådan her. Så sætter vi den der. Og så den her. Og så kan jeg bære mayo. Ja, det er den svære afdeling. Det har også kun taget 4,5 år at blive uddannet. Og hvad laver jeg i dag? Jeg bærer mayo for en YouTuber. Der er en god fælles fritte. Så er der noget salat med noget oksetartar. De damer, er I færdige her? Ja, det tror jeg, vi er. Det er I. Det smager mega godt. Det var super at høre. Vil I have noget dessert eller noget? Vi har dagens dessert også, hvis I bare kører den helt med dagens det hele. Ja, meget gerne. Lad os prøve det. Overrask os. Så kommer vi med det. Det var ikke med på kamera. Hvad med dessert? Har du lyst til det, eller hvor? Jamen, det er dagens dessert. Dagens dessert, simpelthen. Det ved du, hvad jeg er. McFlurry? Ja, lige rundt om hjørnet er det. Men vores sundae i dag, den består af en kold, cremet blåbærsuppe, lavet på blåbær gazpacho, kan vi gå så langt at kalde det. Det bliver serveret med en lille estragon meringues, en cool vaniljeis, og så den her dejlige, cremede, norske, vilde blåbærsuppe. Prøv at smage på det. Åh, det er så fast i tænd. Ja, det sætter sig, og så knuser det lidt og bobber sådan lidt pop-rocks-agtigt samtidig. Åh, sygt. Og hvis du tager og åbner denne her, så lige drøs, der sidder sådan en lille smart bandithans der. Kan det så bare drysse ud over, eller? Ja, sådan lige en 6-8 blåbær. Der skal vi jo have lige is på, sjov nok. Ja, skal vi det? Det skal vi jo. Så hvis du åbner vores fryser dernede, jepsen. Nej, det var sådan en lille sød en. Så trækker man henad, og så trækker man tilbage. Normalt kan jeg godt nøjes med en scoop, men det er jo lidt mere avanceret. Grøntsager oven på isen. Ja. Det tænker jeg godt, du lige kan give et lille drys af, og så få det ind på bordet til de to unge damer. Det burde jeg kunne finde ud af. Der. Så skulle sovsen ved siden af, eller hvad? Ja, den går du ind med i hånden, og så skinker du den ved bordet rundt om isen. Ikke? Så, de damer, så er der dessert. Og så er der noget estragon i bunden, nogle blåbær, og så er der noget meget fint vaniljeis der med lidt mandelkrymmel på toppen. Og så har vi sådan en blåbær. Så. Tak for det. Det var slet. Nyd det. Nå, hvordan tænkte du så, det gik med mig i dag? Jeg synes, det gik rigtig, rigtig fint. Du havde lige nogle få fejltrin på undervejs, men at sætte den med fingeren der, det gør man selvfølgelig ikke. Det har lidt charme. Men altså, det gik super fint, og fedt, at man så lige går ind og følger op på det. Skinker lidt ekstra suppe, lige hører om det hele er i orden. Får lige noget sød vin. Så glemmer de det, ikke? Når de får lige vin, så glemmer de lige det med fingeren. Så alt i alt super godt. 5 stjerner. Alright, hvad så alle sammen? Jeg er kommet hjem nu. Jeg tænkte lige, at jeg var op til et lille klip, hvor jeg fortæller lidt efter omkring min oplevelse, fordi at det har været en meget, kan man sige, turbulent dag. Og vi skulle have lavet nogle optagelser, og vi skulle have lavet noget mad, og der var lidt kæreste på. Også fordi jeg skulle nå et fly og sådan noget der. Tilbage igen. Så jeg tænkte lige at sætte mig ned hurtigt, og så reflektere lidt over, hvordan jeg har oplevet dagen i dag, og hvad for nogle indtryk jeg har fået. Jeg vil allerede gerne starte med at sige nu, at det har været voldsjovt. Jeg har lært en af Frederik at kende, det var ham kokken der. Vi har næsten allerede aftalt, at vi skal mødes igen en gang, når jeg kommer til København. Så bare sådan på en dag, hvor det egentlig var meningen bare sådan skulle lave en optagelse til sådan en kampagnevideo her, der har jeg sådan fået en kammerat. Og det er bare det der med at lave mad sammen med andre, tror jeg, det er så hyggeligt. Der kan man sådan være lidt mere. Jeg tror godt, man kan sammenligne det lidt med sådan en slags mandeomklædningsrum. Det er sådan lidt det er hyggen der er der, ikke? Og det er bare det der er god stemning og sådan noget der. Det er jo egentlig meget fedt at så prøve på og så sætte sig lidt ind i, hvordan sådan nogle andre fag her, de er, fordi det vi har lavet i dag, det fatter jeg jo ikke så meget af. Og det er fordi noget af det, det har de jo brugt 4,5 år på at lære. Men i hvert fald, tusind tak til Horista og 3F for at sende mig afsted på den her tur her. Og så ses vi bare i min næste video. Hey.